Velkommen. Vi er jo blevet dansk forhandler og importør af Roberts Radios radioer. Et forholdsvis ukendt radiomærke i Danmark, men faktisk radioer af exceptionelt høj kvalitet, og som bygger på en rigtig, rigtig fin gammel tradition for at bygge gode radioer. Vi har valgt kun at fokusere på DAB-radioer og på internetradioer. Det betyder ikke, at der ikke er mulighed for FM-radio, der er det i de fleste radioer. Men som et eksempel på, hvor gode radioer det er, vil jeg her vise jer den nye Roberts Glowtime klokradio med DAB og FM. Og det er jo et fantastisk produkt, fordi man får en klokradio med DAB for under 500 kroner. Som I kan se, så er det en lille, rund radio, med der er endda ligefrem hovedtelefonstik på, og med et stort, tydeligt display, som viser tiden, og det er automatisk opdateret via radiomodtagelse, så man behøver ikke at indstille radioen, og den indstiller sig selv efter sommer- og vintertid. På toppen har jeg alle funktionsknapperne. Der er volumenknapper op og ned, der er en tænd- og sluk-knap til at tænde og slukke for radioen, der er en snooze-knap, der er en tuningsknap herovre, og så er der forskellige menuknapper. Og det er faktisk ret simpelt at bruge radioen. Hvis man ønsker at høre radio, så trykker man på on-off-knappen, så siger den tuning, og så indstiller den på den sidste radiostation, man har hørt. I det her tilfælde P4. Og hvis man ønsker at skifte til andre radiostationer, så bladrer man simpelthen i de tilgængelige DAB-radiostationer på tuningknappen, indtil man finder det, man ønsker at høre. Her kunne vi tage DR Hit, og så trykker man, når man har den stående i displayet, på select-knappen, og så er man inde og høre DR Hit. Så jeg synes, det er et smukt eksempel på en billig klokradio med DAB af yderst højeste kvalitet. Og igen er det jo et produkt, som står ved kvaliteten ved det, at Roberts tilbyder 2 års garanti, og vi leverer den med dansk manual. Tak.